so much. Jeg er kommet til Ishøj, hvor jeg har fundet de her 3 fantastiske radikale kandidater. Lad os høre, hvad deres mærkesager er. Ali, du er spidskandidat. Hvad går du til valg på? Altså først og fremmest vil vi gerne udvikle skolerne. Vi vil gerne hæve karakterniveauet, fordi samtlige af folkeskolerne i Ishøj ligger under landsgennemsnittet, og det har de gjort siden 2013. Så det vil vi gerne gøre noget ved nu. Det synes jeg lyder som noget, som vi også arbejder ret meget for i Folketingsgruppen på Christiansborg. Helle, hvad har du på programmet? Jamen, det er den grønne dagsorden. Vi skal holde den grønne dagsorden stærk. Det skal være klima, miljø, natur, og det starter faktisk nede i vuggestuen. Det starter i børnehaven, skoler og hele vejen igennem. Det er det, vi går på valg på, blandt andet her. Og sidst men ikke mindst, så er der også noget økonomi og erhverv, der ligger under det hele. Det er der. Vi vil gerne tiltrække nogle store virksomheder, som har en masse arbejdspladser, noget viden, og som kan betale noget skat til, så for det mangler vi faktisk. Jeg ved bare, at hvis jeg boede i Ishøj Kommune, så var jeg ikke i tvivl om, at det var en af de her 3, der skulle have mit kryds.